Er der en dybere forbindelse mellem dyr og mennesker? Noget tyder på det, og Petra har taget bolden nu, fordi hun har taget afsted for at opleve en helt særlig evne, som heste skulle have over for mennesker. Kom så! Det her, det er Drenggurt, og han er ikke bare et kæledyr. Han er meget mere end det for ham, og heste generelt har faktisk en helt særlig evne til at få mennesker, der har det dårlige psykiske lidelser, til at få det meget bedre. Jeg hedder Gitte, og jeg er uddannet kognitiv terapeut og arbejder med hesteassisteret terapi og behandling. Gitte, du mener, at heste kan hjælpe mennesker med både sociale og psykiske problemer. Hvorfor kan de det? De er rigtig gode til at sørge for en kontakt og en relation. Mange af dem, der kommer her, har rigtig svært ved at danne relationer til mennesker, fordi det har de nogle dårlige erfaringer med. Og heste, de er mere ufarlige. Der er ikke nogen skjulte agendaer eller dagsordner. Kan man ikke bare tage til en psykolog og sludre, og så tage hjem igen, og så gøre det en gang om ugen? Det kan man godt, og det er der helt sikkert også rigtig mange mennesker, der profiterer af. Men der er også mennesker, der ikke kan modtage den direkte samtale, den konfronterende kontakt, hvor man sidder og kigger hinanden ind i øjnene. Det bliver simpelthen for intimt, det bliver for svært, og det er dem, vi får. Jeg hedder Karina, og jeg har sygdommen skizofreni. Jeg har modtaget hesteassisteret terapi i knap 2 år. I forhold til dig og dine og dit hoved, kan man sige. Ja. Hvad giver den så? Ja, hvad giver den? Den giver ro. Hvis jeg kan få ham til at samarbejde med mig, så kan jeg ligesom modbevise noget af det, jeg har inde i hovedet, der siger, at jeg ikke kan finde ud af noget som helst, og ødelægger ham. Så kan jeg se, det gør jeg jo ikke. Og han vælger at gøre, hvad jeg siger, når jeg er klar og tydelig. Vi starter altid via adfærden, via kroppen, og arbejder på et sanseligt niveau. Et autonomt sansende niveau, hvor vi lukker de sanser op, der er lukket ned. Så når man bliver ked af livet, eller har en psykisk lidelse, og isolerer sig, har tilbagetrækningstendens, så vil sanserne stille og roligt lukke sig ned. Hvad hjælper det Karina med? Den her øvelse er en øvelse, hvor Karina tager det lederskab, som førerhesten i flokken normalvis vil tage. Det kan være en rigtig god træning, når man kommer med de udfordringer, Karina kommer med. Der levnes ikke mange muligheder for, at stemmerne får frit spil, når hun laver den her øvelse. Altså stemmerne oven i hendes hoved? Ja, de stemmer, som hun hører. Så det er også en måde at lave en aktivitet, lave en terapeutisk alliance, ud fra en aktivitet, hvor Karina, hun bliver fri for stemmerne. Vi kunne slutte med, at du ser, om lederskabet er helt på plads. Ja. Og det gør vi ved, at du går foran, og så ser vi, om hesten følger dig. Hesten bare følger efter, uden du gør noget? Meget. Det der at blive tilvalgt på den måde, det synes jeg er fedt. For han kan bare stå. Eller gå. Og ikke gide. Ja. Men han gider. Og så bliver man glad. Ja. Hvad er der sket, siden du kom her, og så til nu? Jamen, jeg er faktisk næsten det, man kalder symptomfri nu. Nå, sejt. Jeg ser ikke ret mange syner mere. Jeg hører ikke stemmer hele tiden. Jeg havde for, det er nok snart 3 uger siden, der havde jeg mit første døgn nogensinde uden stemmer. Et helt døgn. Wow. Det var fantastisk. Ja. Hvad med sådan noget med medicin? Det tager jeg. Hvis nu ikke det havde været for hestene, hvordan havde det så set ud i dag? Helt ærligt, så tror jeg faktisk ikke, det havde set ud. Nej. Overhovedet.
hvis jeg ikke var kommet ud og have stået med en hest og nusset med en hest og fortalt Gitte, hvad der var galt, så havde jeg ikke været der. Altså. Ja, hvem havde troet, at heste kunne det? Nu skal vi til noget helt andet.